De handlende i Nørrebrogade har protesteret, fordi de frygter for deres kundegrundlag. Bilisterne har protesteret over, at de skal pakke sammen på nabogaderne. Og en del borgere har protesteret, fordi de mener, at ægte Nørrebro-stemning er hektisk, til tider infernalsk og altid meget livlig. Men den politiske proces er forbi. Roen har ligesom sneen lagt sig i Nørrebrogade. Nu udføres arbejdet. Nørrebrogade forvandles til Europas største cykelgade. Centralt i projektet er busslusen ved Elmegade, hvor ingen biler kan passere. Projektet har kørt som et forsøg i 2 år, men nu gøres det permanent. Cykelstierne og fortovene gøres bredere, og vejbanen minimeres og er primært tænkt til busser. Arbejdet tages bid for bid, og blandt andet stykket på og ved Dronning Louises Bro fremstår i øjeblikket som en byggeplads. I oktober 2011 er Nørrebrogade komplet. Så vil det vise sig, om det bliver et drømmeprojekt eller en fejlslagen vision.